Det er været noget tid siden, at jeg sidst har lavet en tierlist video her på kanalen, og derfor er det selvfølgelig, som I kan se på titlen, det vi skal i gang med i dag. Og som I kan se på titlen, så skal det altså i dag handle om transfervinduet, som er en video, som faktisk mange har efterspurgt her på kanalen, som har spurgt, om jeg ikke ville komme med min mening omkring, så det er selvfølgelig det, vi gør i dag. Så det er egentlig bare at gå ud på meget kort, inden vi hopper ud i det, det er egentlig bare, at jeg kigger på hver eneste Premier League klub, og så skal jeg egentlig bare lægge dem på en tierlist over, sådan, hvor godt har de klaret sig i transfervinduet. Og vi snakker både om, det er selvfølgelig en blanding af både, hvem har de fået ind, men også, hvem har de beholdt, hvad kan man sige. Altså, hvem, altså har de solgt nogle spillere for eksempel. Det kan jo også have været med til at gøre det til et godt eller et dårligt transfervindue. Men ja, lad os bare hoppe straight ind i det, som vi kan se her. Så har vi altså 5 tiers i alt. Og det allerførste tier, kongerne af transfervinduet. Simpelthen, hvis du, altså det her, det er til creme de la creme af dem, der har haft det allerbedste transfervindue. Der kan sagtens ligge flere herop. Jeg vil ikke sidde og lægge sådan en præcis sådan 1-20 liste, men det er sådan, altså man kan sige, at der kan sagtens ligge for eksempel 3-4 klubber. Der kan også kun ligge én klub, hvis det endelig er. Nederne har vi ambitiøst igen. Det er ikke sådan helt der, hvor det bare er perfekt, men man kan godt se, at de tydeligvis har forsøgt på noget der transfervindue, og det er, og det skal de selvfølgelig have kredit for os. Nederne det her, så har vi altså godkendt, som er sådan lidt, der er ikke noget specielt over, hvor man tænker, what, det var bare vildt, eller det var en vild signing, eller det var godt tænkt det der. Men på den anden side, så har man heller ikke lyst til at sige, at det var skidt, fordi det behøver det nødvendigvis ikke at være, jo bare fordi det ikke er godt. Dog kan man lægge dem ned i tier nedunder, som hedder ikke godt nok. Og det er simpelthen for de klubber, hvor man tænker, ja, det, der skulle have været mere til, hvis det skulle, ja, det er ikke bare godkendt, det er faktisk faktisk, det er faktisk virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Dog kan man altså også ende med at komme helt ned i katastrofalt, hvis det er gået helt af helvede til. Og det er altså for de klubber, hvor man simpelthen tænker, hvis de overhovedet, at transfervinduet var åbent. Og vi starter også ud med den allerførste her, som er Arsenal, som er lidt en irriterende at starte på, fordi det er faktisk en af dem, jeg er allermest i tvivl om, hvor jeg skal ligge. Hvis vi kigger på Arsenal, så har de jo hentet nogle okay spillere ind den her sæson. Jeg har hentet blandt andet Willian selvfølgelig på en fri transfer, de har hentet Gabriel, og de har hentet Thomas Partey også, og så har de også fået, hvad kan man sige, de har fået Ceballos tilbage igen på lån fra Real Madrid af. Så det vil sige, også, ikke nok med det, de har også forlænget med Aubameyang, som er sindssygt vigtigt. De er rigtig, rigtig svære at placere af Arsenal, fordi jeg vil gerne på den ene side lægge mig op ambitiøs, men jeg vil også gerne lægge mig godkendt. Grunden til, det er svært at vide, det er, fordi jeg føler, at godkendt er for lidt, men jeg føler, at ambitiøs er for højt. Så det er sådan, at jeg egentlig ønsker, at de kunne ligge i midten. Jeg vil dog sige, jeg synes, det er voldsomt nok at kalde det ambitiøst, fordi det er jo kun én, hvad kan man sige, stor transfer, de har lavet det her vindue her. Det var Thomas Partey, som de så heller ikke virkede til at være sindssygt begejstrede over Arsenal. Altså, det var virkelig sådan, i sidste øjeblik var det sådan lidt, okay, vi gør det, ikke? Og Arsenal-fans sad bare sådan, please fucking gør det nu. Altså, det var helt vildt, hvor lang tid de trak den ud. Så derfor synes jeg, at alligevel det vil være vildt, det måske lige voldsomt nok at lægge dem op ambitiøst. Derfor beholder dem altså nede i godkendt. Det næste, vi skal kigge på, det er Brighton, som har lavet, hvad kan man sige, De har lavet nogle få signings i hvert fald det her vindue her. Jeg vil sige, to af de mest ambitiøse, de har lavet, det er nok Feldman fra Ajax, og så er det altså Adam Lallana, som de også har hentet på en fri transfer fra Liverpool af. Og man kan sige, at Brighton har fået en virkelig fornuftig sæsonstart, har set farlig ud, spillet godt mod os, spillet godt mod United, og har selvfølgelig også fået point andre steder. Så jeg vil sige, Brighton er et hold, som jeg egentlig ikke er i tvivl om nok skal overleve den her sæson. Det er ikke så meget det handler om, kan man sige. Men det er også sådan lidt svært, og så, altså det, man kan så selvfølgelig også sige, at det er Brighton, og hvad forventer du? Altså skal de ud og hente 40, spillere til 40 milliarder ind? Altså nej, selvfølgelig skal de ikke det. Jeg føler, at Brighton er virkelig oplagt at ligge her i godkendt. Og så vil man måske nok spørge, hvordan kan Arsenal og Brighton begge to ligge i godkendt, når Arsenal har hentet, hvad kan man sige, bedre spillere? Og der vil jeg simpelthen sige, at det handler om konteksten. Fordi ja, Arsenals, hvad kan man sige, hvis Brighton havde hentet de spillere, Arsenal havde hentet, så havde de selvfølgelig lagt herop eller sådan noget, ikke? Men forskellen er, at for Arsenal, som er et top 6 hold, som er en klub, der vil kæmpe med om titler, som er en klub, der vil kæmpe med, der gerne vil spille med i Champions League, så er de nødt til at lave mere end det. Man kan sige, at Brighton laver de signings, som de har, det er jo bare fedt for dem. Godt klaret. Arsenal, hvad kan jeg sige, de signings, de har lavet, ja, de er bedre end Brightons, men der skulle også mere til, før de skal op, netop fordi der er den her forskel på de to klubber. Det er bare lige en hurtig point, jeg vil have ud af verden med det samme, inden I begynder at snakke om det. Noget, jeg også rigtig gerne vil have ud af verden hurtigst muligt, det er Burnley, som nok bliver det første hold, vi lægger ned i katastrofalt. I'm sorry, hvis jeg er Sean Dyche, så tænker jeg lige nu, prøver de at smide mig under bussen, eller hvad? Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Den mand, han har simpelthen leveret gang på gang på gang på gang for Burnley. Og hvad har han fået ud af det?
Nada. Hvis du går ind og kigger på, hvilke spillere Burnley har hentet den her sæson, eller det her transfervindue her, så er der ikke én spiller, du kender, medmindre du for some reason har hørt om ham før. Altså, og jeg siger ikke, at man nødvendigvis skal hente store spillere hele tiden, men Burnley har simpelthen ikke hentet en eneste spiller, som går direkte ind og forstærker deres hold. Tværtimod, så har de sluppet Jeff Hendrick, som var en af deres bedre i hvert fald, har de sluppet på en fri transfer til Newcastle, som meget vel kunne være en nedrykningskandidat også. Man kan selvfølgelig sige, for dem er det nok meget vigtigt, at de har beholdt en spiller som Tarkowski, Nick Pope osv. Det er selvfølgelig fair play for det, og det kan godt være, at de kan klare ærterne igen, men alligevel, man sidder og bare tænker, Sean Dyche leverer det arbejde, han gør, så vil jeg også forvente, at man vil vise noget lidt mere ambitiøst over for ham. Men nej, tværtimod, de har ikke gjort en skid. Derfor ligger det nede katastrofalt. Det er forfærdeligt. Man kan sige, normalt siger man højt at flyve, dybt at falde. Man kan sige lidt anderledes her. Vi tager det fra det dybe helt op til det øverste. Chelsea her, som er min egen klub selvfølgelig. Og altså, det kan godt være, at der er folk, der vil være uenige her. Og folk vil kalde mig farvet. Jeg synes klart, at man med gode grunde kan lægge Chelsea herop i kongerne af transfervinduet. Altså, der er ikke rigtig noget at komme efter. Og skal vi være helt ærlige, den havde I alle sammen nok også set komme, ikke? Altså, vi har simpelthen bare hentet Timo Werner, Hakim Ziyech. Jeg læste dem lige op her. Timo Werner, Hakim Ziyech, Chilwell, Saar på en fri transfer endda, Thiago Silva på en fri transfer, Kai Havertz og så selvfølgelig, altså sidst men ikke mindst, Edouard Mendy, som egentlig samtlige spillere, selvfølgelig lige på nær Saar, så er samtlige spillere, vi har hentet ind, spillere, der går direkte ind på holdet og forstærker os, altså direkte ind på holdet. At det så lige nu ser ud til, at det ikke rigtig fungerer alligevel, det er selvfølgelig en anden side af sagen. Det kan være på grund af mange ting. Det kan være Lampard eller defensive fejl eller fejl fra spillere, vi i forvejen havde, som vi vidste ikke var særlig gode. Men der kan ikke være nogen tvivl om her, altså de spillere, vi har hentet ind, er klassespillere alle sammen. Rigtig mange af dem er unge spillere, som kun kan blive bedre herfra, hvor de er. Jeg føler ikke, at der er så meget at diskutere her. Jeg føler, at Chelsea helt klart skal ligge op i kongerne af transfervinduet, og det kan jeg sige, uden at være farvet overhovedet. Vi skal videre til en anden klub her, Manchester City, som er lidt svær at placere, fordi de har jo ikke som sådan haft et dårligt transfervindue overhovedet. De har egentlig haft et meget fint, at de har hentet spillere som Ferran Torres selvfølgelig, først og fremmest er en fin spiller at få ind. De har også hentet Ake og Ruben Dias ind til forsvaret, begge to endda, centerbacks ind, som man kan sige, ja, det er forstærkninger, og det hjælper helt sikkert på bredden, men jeg føler ikke rigtigt, det er nok for City. Jeg føler, der skal mere til noget nyt offensivt blod, måske også fordi vi ved, at Aguero og Jesus har de skadesproblemer, som de har. Måske en tredje angriber kunne være fint at have der. Man kan sige, at City har ikke ligefrem fået den bedste start på sæsonen, men altså, jeg føler stadigvæk, at de nok skal klare sig fint, og igen, det er for voldsomt at lægge dem her, men jeg føler, at hernede i godkendt er helt fint at lægge den der i hvert fald, fordi igen, der er ikke noget, der siger, at det ikke har været godt. Der er ikke noget, der siger, at det har været helt heroppe, hvor det bliver sjovt lige pludselig. De har bare klaret sig helt fint. Og det samme kan du egentlig også komme lidt ind på ved Leicester her, som er det næste hold, hvor vi har, altså man kan sige, Leicester, de solgte Ben Chilwell først og fremmest, som selvfølgelig er et stort tab for dem. Man kan sige, de har så også på den anden side hentet Castagne ind, som egentlig har vist indtil videre at være en rigtig, rigtig fin signing. Og så har de også hentet Cengiz Ünder ind på en låneaftale, er det ja, fra Roma, skulle jeg være helt sikker, som jo også kan være en fin spiller her fra bredden, kan man sige. Jeg vil sige, at Leicester, der er ikke rigtig så meget at komme efter der, de skal bare ligge her i midten. Og mine damer og herrer, så er vi selvfølgelig kommet til det andet store hold, som folk nok også, man kan sige, hvis der er to hold, der har stjålet alle overskrifter i det her transfervindue, så er det Chelsea, og det er Everton. Og der kan ikke være nogen tvivl om, at Everton selvfølgelig også skal være helt herop at ligge. Altså, prøv at høre det her. Alan har de hentet fra Napoli. De har hentet James Rodriguez, Ducouré, og så har de endda også hentet Ben Godfrey ind, som gjorde det rigtig, rigtig fint mod Liverpool på højre bakken endda. Og så har de selvfølgelig også hentet Robin Olsen ind, som er sådan lidt, ja, man kan sige, jeg føler stadig, at Everton fortjener at ligge herop. Hvis Everton havde hentet en ordentlig keeper ind, lad os sige, de havde hentet Romero fra United eller sådan noget der, så havde Everton lagt helt herop, altså uden for skalaen, altså fordi det var så vanvittigt. Jeg føler lige, de manglede den keeper for at være et helt fuldendt transfervindue, men det er selvfølgelig, sådan er det, der er ikke så meget at sige til det. Man kan stadigvæk hurtigt blive enige om, at Everton har haft et fuldstændig vanvittigt transfervindue. Altså prøv at høre, det her, det er et perfekt eksempel på at have en verdensklasse manager, og du simpelthen bakker op omkring ham. Altså, du har Ancelotti, du ved, han har vundet trofæer. Ancelotti har vundet Premier League før, for fuck's sake. Altså, han har vundet det dobbelt i England. Og så kommer han ind til Everton, og de siger, okay, fair play, du får lige en helt ny midtbane. Værsgo, gå ud og vinde nogle trofæer for os. Og man kan sige, Everton ubesejret indtil videre i den her nye sæson, ser rigtig godt ud indtil videre. Så selvfølgelig er der ikke nogen tvivl om, at de skal ligge deroppe også. Vanvittigt transfervindue. Og så skal vi til
Fulham, som er et hold, jeg har virkelig, virkelig, virkelig svært ved at vurdere. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor jeg skal lægge dem henne, fordi det er svært at lægge dem op i godkendt, fordi jeg føler, at der skal mere til for et hold som Fulham. Hvis vi kigger på nogle af de spillere, de har hentet ind, nogle af dem, der måske lidt falder i øjnene på de andre, det er en spiller som Joachim Andersen selvfølgelig, som dansker, kan man ikke gøre, hvad man kunne ud om. Så er jeg også lige i sidste øjeblik, der hentede de altså Loftus-Cheek ind til midtbanen også, som er en virkelig fornuftig signing. Og resten af spillerne er sådan nogle spillere, det er sådan lidt, du har hørt om dem før. Sådan en som Lemina fra Southampton for eksempel. Areola har de hentet på mål fra PSG. Jeg ved så ikke, hvorfor han ikke rigtig spiller for dem. Det kan være, der er en god grund til det. De har hentet Kongolo fra Huddersfield, som vi kender også. Ola Aina kender jeg som Chelsea-fan osv. Så det er spillere, man kender til. Men er det godt nok? Det føler jeg ikke, det er, og derfor er jeg også nødt til at smide dem herinde ikke godt nok. Jeg føler, der skal mere til. Igen, det er fint nok, de har prøvet at forsøge lidt hister her, men det blev for sent, de kom ud. Det var på transfer deadline, det er, at de bekræftede nærmest halvdelen af deres spillere, de havde hentet ind. Det er sådan lidt, også mange af dem, det er sådan låneaftaler, sådan noget som Lukman fra Leipzig osv. Jeg føler, det er ikke stærkt nok, hvis du virkelig har ambitioner om at blive op i hvert fald. Videre til nogen, der dog ligner, der har rigtig mange ambitioner om at blive op, det er altså Leeds United, som har hentet spillere ind som Helder Costa fra Wolves. De har hentet, Rodrigo fra Valencia selvfølgelig er nok den største, kan man sige. Rafinha fra Rennes er faktisk også okay. Og jeg vil sige, når du har en træner som Bielsa, det er også en træner, du er nødt til at sige, han skal have fuld opbakning, fordi han kan tage det her hold til the next level. Det kan man sige, det har han egentlig allerede lidt gjort med at få dem i Premier League. De har også en spiller som Robin Koch. Jeg ved ikke faktisk, om du udtaler det på den måde, fra Freiburg, som egentlig har gjort en rigtig, rigtig fin start til sæsonen her også. Og jeg føler, de er svære at placere igen, fordi jeg føler, det er kedeligt at lægge dem her i godkendt, fordi der er så mange hold. Og ambitiøs kunne man måske også godt sige. Jeg føler faktisk, ved du hvad, jeg smider dem sgu deroppe, op i ambitiøst, fordi det de har vist i transferen, du har nemlig været ambitiøst, de har været ude at hente lidt flere spillere, en spiller som kan gå direkte ind på holdet, spiller som har gået direkte ind på holdet, og forstærket dem med det samme. Men jeg vil dog sige, hvis der er nogen af jer, der sidder derude og er uenige i dem her, måske gerne vil have dem hernede godkendt, så kan jeg egentlig godt respektere det. Jeg vil sige, jeg smider måske også lidt mere derop, bare fordi jeg ikke vil have alt for mange klubber hernede. Og så har vi altså Liverpool, som for i rigtig lang tid i transfervinduet lignede en klub, jeg ville have smidt hernede i ikke godt nok. Det gør jeg dog ikke alligevel. Og den her, nu ved jeg godt, at jeg lige har sagt, at jeg ikke er for mange klubber her, men jeg er nødt til at gøre det ved Liverpool her, fordi der er ikke så meget andet for. Man kan sige, at de har hentet Thiago, som er den helt store selvfølgelig. De henter sammen der Tsimikas, Olympiakos venstrebakken der, som jeg ikke rigtig kender noget til overhovedet. Og så har de selvfølgelig også hentet Rota, som kom ud af ingenting lige pludselig fra Wolves af. Jeg vil også sige, hvis de ikke havde hentet Rota, og specielt hvis de heller ikke havde hentet Thiago, så havde jeg nok lagt dem hernede. Men jeg vil sige, nu ligger det heroppe, fordi igen, altså man skal heller ikke, man siger jo, don't change a winning team. Altså lad være med at lave for meget om på et hold, der man ved vinder. Det de egentlig bare har gjort, det er, at de har forstærket og egentlig gjort truppen lidt bredere, hvilket jeg egentlig synes er fint, og derfor er der ikke mere at komme efter, end de bare skal ligge der i godkendt. Så skal vi videre til Newcastle her engang, som jeg synes er rigtig, rigtig, rigtig spændende. Og den er rigtig svær at placere den her for Newcastle, fordi man ved deres, man kan sige, de havde den her, der gik det her rygte om, at de skulle blive overtaget fra nogle rigmænd fra Saudi-Arabien, var det vist. Og det faldt simpelthen igennem, fordi Premier League ikke vil lade det gå igennem. Og det kan man selvfølgelig godt sige, det er til stor frustration for mange Newcastle-fansene, men Mike Ashley har simpelthen hed pungen ud af lommen på sig selv endnu en gang, og har altså høstet op. Og han har simpelthen brugt spillere ind som Jeff Hendrick, godt nok på en free transfer, kan man sige, men han har også hentet Callum Wilson og Ryan Fraser ind. Begge to går nok fra nedrykkerklubber, eller nedrykkerklubben, Bournemouth kan man sige. Og det er også bange for, at jeg betalte for en spiller som Callum Wilson, der ikke rigtig scoret så mange mål i sidste sæson. Men han har sgu egentlig gjort det fint indtil videre. Jeg vil også sige, at Newcastle er rigtig, rigtig svær at placere, fordi hvis de skal herop og ligge i ambitiøse skutter, så skulle der alligevel lidt mere til, og derfor ligger jeg dem altså. Det er så forfærdeligt det her. Jeg hader at gøre det her. Jeg er nødt til det. Jeg ligger dem simpelthen her i godkendt, og igen, Leeds kunne sagtens også have lagt her. Igen, bare fordi det er simpelthen bare for svært at placere dem, fordi det har hverken været for godt, og det har heller ikke været for skidt. Altså, ja, hvis I er uenige, så lad mig selvfølgelig høre det, men jeg føler egentlig, at jeg sagtens kan forsvare at lægge dem her. Og så har vi altså den næste klub, som er
Crystal Palace. Og her synes jeg, at vi lige pludselig kan begynde at snakke om en klub, der måske skal ligge lidt under den her godkendt her. Jeg vil lægge dem her i ikke godt nok, og det gør simpelthen fordi, at hvis du kigger på de spillere, de har hentet, så har de har simpelthen hentet selvfølgelig Batshuayi fra Chelsea på en låneaftale. De har fået Nathaniel Clyne ind på en fri transfer, og så har de også hentet nok den helt store, kan man sige, ham der stjæler overskriften. De har altså hentet Eze ind fra QPR, som jeg skal være helt ærligt at sige, kender ham ikke, aldrig hørt om ham før, men jeg har hørt, at han skulle være en meget spændende spiller. Han har i hvert fald ikke vist det rigtigt indtil videre, men det skal selvfølgelig nok komme. Ingen tvivl om det. Jeg vil sige, at Crystal Palace er en klub, som man forventer godt kunne kæmpe med om nedrykningen, og derfor er det også en klub, man siger, så skal de måske ud og investere lidt mere. Det har de ikke rigtig gjort, derfor lægger jeg dem i ikke godt nok. Videre til en klub, der måske heller ikke har gjort det helt så godt i det her transfervindue her, det er altså Sheffield United, som vi kigger på, har hentet spillere ind som... Ja... Lige præcis. Man kan selvfølgelig sige, hvis man skal vælge tre store ud af dem her, så er det selvfølgelig først og fremmest Ramsdale, de har hentet ind fra Bournemouth, målmanden, de har hentet Ryan Brewster ind fra Liverpool, simpelthen en permanent transfer. Alligevel mange penge at betale for en spiller af hans kaliber, som ikke rigtig har vist det helt store endnu. Han gjorde det okay for Swansea sidste sæson. Men det er så også det. Men selvfølgelig, manden er kun 20 år gammel endnu. Der kan selvfølgelig nå at ske meget, kan man sige. Og så den tredje, de har hentet ind, det er altså Ampadu fra Chelsea på en låneaftale, som jeg egentlig er meget spændt over at se, hvordan det kommer til at køre. Men jeg vil i hvert fald sige, at Sheffield United er en klub, der måske burde ligge hernede, simpelthen fordi, vi kan også godt se det allerede nu i denne sæson. De har ikke fået en god start. Problemet med dem for mig er lidt bare, at de havde en overraskende, og vi snakker ikke bare overraskende, vi snakker sindssygt overraskende god sæson, sidste sæson. Og hvorfor man så ikke vælger at bygge lidt mere videre på det, end det du har gjort, det forstår jeg ikke rigtig. Ikke mindst også fordi, de simpelthen har fået, altså man kan sige, de har ikke rigtig noget valg, men selvfølgelig så er deres målmand, Dean Henderson, også kommet tilbage til United igen. Og der har de simpelthen som sagt prøvet at replace ham med Ramsdale fra Bournemouth, som er sådan lidt, går det? Kan det gå an? Det tvivler jeg sgu stærkt på. Jeg vil sige, Sheffield United, de skulle have vist mere for mit vedkommende, hvis de skulle have været længere op i hvert fald. Videre til en klub, der heller ikke har gjort det særlig godt, det er altså Southampton her. Vi kan bare gå hurtigt over dem. Kyle Walker-Peters og Theo Walcott, det er sådan de to, man kender, som de har hentet ind. Man kan sige, Kyle Walker-Peters er virkelig, virkelig spændende. Faktisk, jeg overskår, at Spurs direkte ville sælge ham allerede, men måske er det også, fordi man egentlig er klar over, at ja, han kommer nok ikke rigtig til at få noget spilletid, hvilket jeg selvfølgelig respekterer. Og så igen, Theo Walcott på en låneaftale fra Everton. Man kan sige, han kommer hjem igen. Theo Walcott, hvilket er spændende. Lavede det sidst til Jannik Vestergaard, da de spillede 3-3 mod Chelsea. Hey, fin start for ham, kan man sige. Det så måske ikke var meningen, den anden side af sagen. Men man kan sige, Southampton er en klub, der ligger og grænser ned mod det katastrofale. Dog ligger de ikke dernede, fordi det skal virkelig, virkelig, virkelig have været forfærdeligt, hvis de skal dernede. Og der ligger Burnley, som ikke har hentet det eneste fucking spiller ind. Det har Southampton trods alt. De har forsøgt sig i hvert fald. Det har ikke været det største, men jeg vil også sige, de skal ligge her. Ikke godt nok. Igen, altså, Kyle Walker-Peters, og så har de hentet Theo Walcott på en låneaftale. Der skal mere til. Men igen, det er spillere, der går direkte ind på holdet, og kan forbedre dem, kan styrke bredden i truppen, så selvfølgelig er der, altså, man kan sige, ja, nok deres vigtigste, nok noget, man kan komme ind på, det er, at de har mistet, hvad hedder det, Højbjerg, Pimil Højbjerg, til Spurs selvfølgelig. Det er selvfølgelig et tab for dem, men man kan også sige, at Højbjerg var lidt, han var på vej væk, han havde sat sin mind op efter noget andet, og derfor har de nok ikke haft det store tab af at sælge ham anyways. Og mine damer og herrer, så skal vi altså til en anden top 6 klub her, Tottenham Hotspur, så vi kan simpelthen lige tage dem fra en ende af. Vi starter selvfølgelig som sagt lige før. Pierre-Emil Højbjerg har de hentet ind, de har hentet Joe Harden, Reis fra Burnley, Doherty fra Wolves, Reggie Young fra Real Madrid, Gareth Bale fra Real Madrid, Carlos Vinicius fra Benfica og Joe Rodon fra Swansea City, som er den nyeste lige her for nylig er blevet bekræftet. Alle spillere, jeg lige har læst op, det er spillere, man har hørt om før. Måske Rodon er en spiller, som man er sådan lidt who, men ellers resten af dem kender man jo. Og jeg vil sige, det her, det har været et virkelig, virkelig, virkelig godt transfervindue fra Spurs sag. Selvfølgelig er det ikke helt på plads endnu, men jeg vil også sige, jeg føler også, det sagde jeg også, da jeg lavede podcast med JK. Jeg vil også sige, Spurs, altså nu sidder Daniel Levy, og han tænker, okay, vi har en manager som Jose Mourinho, han har bevist i så mange forskellige klubber og lande, at den her mand, han kan vinde trofæer. Han kan vinde rigtig mange trofæer, hvis han bare bliver bakket op. Og jeg tror virkelig simpelthen, det er det, at Levy han sidder og tænker. Muligheden for at vinde trofæer nu har simpelthen ikke været større.
Selvfølgelig lige på nær, da de var i Champions League-finalen. Og jeg vil også sige, at hvis du så simpelthen ikke bakker op om en mand som Mourinho, hvorfor så overhovedet hyre ham i første omgang? Og man kan i hvert fald love for, at de har fået bakket op omkring ham igen. Det er spillere, der enten direkte forstærker holdet, eller i hvert fald, man kan sige, styrker bredden. Man kan sige, at Højbjerg spiller allerede fast, men Joe Hart styrker bredden. Doherty har været sådan lidt, han har siddet på bænken lidt, men jeg er sikker på, at han nok skal komme i gang. Han går direkte ind på holdet. Reguilón går direkte ind på holdet. Bale går direkte ind på holdet, når han engang er klar. Carlos Vinicius styrker bredden, og Joe Rodon styrker også bredden. Helt bestemt, og det er også unge spillere, ikke mindst. Man kan sige, at Vinicius og Gareth Bale er selvfølgelig låneaftaler. Man kan så sige, at så vidt jeg ved, så har de en købsoption på Vinicius, hvis jeg tager fejl der, så må I lige rette mig. Det mener jeg, de har det, derfor jeg også synes, at det er en rimelig, rimelig fin transfer. Og Bale på en låneaftale, det er selvfølgelig også bare perfekt, fordi hvorfor tage chancen med at købe ham? Hvorfor ikke bare lige låne ham først og se, om det kan blive til noget? Og udover det, så har de heller ikke tabt de helt store spillere. Altså selvfølgelig er der Jan Vertonghen. Han kan man ikke komme udenom, men udover det, så er der ikke en eneste spiller, de har mistet, hvor man tænker, wow, det var et stort tab som sådan, og derfor selvfølgelig er simpelthen, at Tottenham skal ligge heroppe i ambitiøst. Simpelthen så stor fan af det, de har lavet der transfervindue her, så fandme cadeau for det i hvert fald. Jeg føler, at de nok skal blive rigtig, rigtig farlige i år. Og mine damer og herrer, så er vi her. Manchester United. Lad os gå over deres transfers her. De har altså hentet ind, de har selvfølgelig lånt Ighalo igen, Donny van de Beek, Alex Telles, Edison Cavani, og så har de også, de har hentet ham der Pelistri ind. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal forvente ham, jeg kender ham ikke. Og ikke nok med det, så har de også hentet Diallo ind. Amad Diallo Traoré ind til januar, er det, han kommer ind. Så man kan sige, United, med de ambitioner, United har, og med de penge, de har, og taget i betragtning af, at United nok er det største hold i verden, sådan fanmæssigt, så er det ikke godt nok. Og man kan sige, specielt ikke tage i betragtning af, at både Telles og Cavani og Pelistri, så vidt jeg faktisk også ved, og også Amad Diallo Traoré, alle sammen kommer ind transfer deadline day. Altså du har, ud af dem, så har du kun én spiller, efter min optik, som går direkte ind på holdet, og det er Alex Telles. Van de Beek, han er lidt mere bredde, selvom han er en god spiller, men han kommer ind og spiller en plads, hvor de allerede har Pogba og Bruno Fernandes. Altså, de henter Cavani ind, som ikke har spillet i sygt lang tid. Har han stadigvæk fysikken? Er han klar? Kan han muster opgaven? Det er svært at sige. Og så igen, du kigger på Ighalo, som de har lånt igen. De får Diallo Traoré ind, selvfølgelig til januar, som bliver virkelig, virkelig spændende. Men altså, du kigger på det, og du tænker, altså, er det nok for United? Altså, jeg vil sige, hvis jeg var United-fan, så har jeg selv været sindssygt frustreret. Jeg synes simpelthen ikke, det er godt nok. Det er simpelthen så uambitiøst. Også når man tænker på, at man kigger på nogle af de mål, de transfermål, de egentlig havde i United. De havde først og fremmest Ben Chilwell. Han skiftede til Chelsea. Så havde de Reguilón. Jeg ved selvfølgelig godt, det var på grund af en speciel klausul, det vi gik med til. Det respekterer jeg. Men alligevel, han skiftede også væk til Tottenham. Og det er sådan lidt, man forventer simpelthen bare mere af United. Og derfor igen, det er ikke helt nede det katastrofale. Selvfølgelig er det ikke det, fordi de har prøvet. Og de har hentet spillere, som er gode spillere. Ingen tvivl om det, men det er bare ikke godt nok. Og det passer perfekt. Derfor ligger de ikke godt nok. Så har vi Aston Villa her, som har hentet spillere ind som Ollie Watkins. Emiliano Martinez fra Arsenal. Traoré har de hentet fra Lyon, og så har de hentet Ross Barkley på en låneaftale fra Chelsea også. Og jeg føler ikke, der er nogen tvivl om her, at Aston Villa skal herop og ligge i ambitiøst. Altså hold nu kæft, hvor har de gjort det godt. Aston Villa er virkelig, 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 virkelig stor fan af det. Og der er to grunde til det. Det er både på grund af dem, der er kommet ind, men det er også på grund af dem, der ikke er kommet ud, kan man sige. Hvis vi kigger på først og fremmest dem, de har hentet ind. Ollie Watkins har de hentet, angriberen fra Brentford, som er kommet sindssygt godt i gang. Ollie Watkins, fair play for det. Kæmpe fan af ham indtil videre. Martinez fra Arsenal, en målmand, som, skal jeg være helt ærlig, jeg personligt havde sindssygt gerne set ham spille i Chelsea. Selvfølgelig ved jeg nok godt, at de havde hverken ville tælle ham til os, og han ville nok heller ikke rigtig have skiftet til os. Det respekterer jeg selvfølgelig, han skifter til Aston Villa i stedet, for han er en målmand, der fortjener at få fast spilletid, og ikke mindst også i en klub, der spiller det allerbedste, i den allerbedste række, og det gør Aston Villa nemlig, og han har også vist en side af Martinez, han har kommet rigtig, rigtig godt i gang, og ikke mindst også Traoré og Barkley, som er spillere, der går ind og direkte forstærker, enten forstærker hedder det, eller som også kan medvirke til bredden i truppen, i hvert fald Ross Barkley, er jeg personligt stor fan af som Chelsea-fan, og så ikke nok med det vigtigste af det hele, det er, at de har ikke solgt Grealish. Tværtimod,
de har forlægget med ham. Det er så vigtigt for dem, og derfor skal de ligge heroppe ambitiøst. Så har vi West Bromwich, som er en klub, jeg vil ikke bruge alt for meget tid på at snakke om. Man kan sige, at nogle af dem, de har hentet an, det er selvfølgelig Matheus Pereira fra Sporting, spændende spiller, den brasilianske midtbanespiller, Diangana fra West Ham, som har gjort det fint indtil videre, også forsvarsspilleren, så har de også hentet spillere ind som Ivanovic selvfølgelig. Stor fan af Ivanovic, og så har de også hentet, man kan sige, udover det, ikke rigtig nogen specielle ind, faktisk, når jeg lige kigger på det her. Der er ikke noget, der sådan springer i øjnene. Jeg vil sige, det er ikke helt katastrofalt, fordi de har hentet spillere, som tydeligvis er forstærkninger, altså Pereira, Diangana, Ivanovic ved jeg ikke det hele om, hvor god han egentlig er. Det må tiden vise selvfølgelig, men de har selvfølgelig vist ingen anden form for ambition, at det så ikke er særlig meget, det er så, hvad det er, men de kommer så selv ikke hernede i ikke godt nok. Videre til din klub, der virkelig har overrasket det her transfervindue her, det er altså West Ham. United, de har hentet spillere ind, som man kan sige, de havde Thomas Suchek, de hentede i januar sidste år, er kommet ind permanent her til sommer. Fantastisk spiller, ikke så meget at komme efter der. Jeg så ham faktisk live, da jeg så Chelsea spille mod Slavia Prag på Stamford Bridge, så jeg tilbage i sidste år. Og der kan jeg nemlig huske, at jeg så Suchek spille for Slavia Prag, og jeg tænkte, den spiller, han er fantastisk. Det så West Ham tydeligvis også, de hentede ham ind. Fair play for det. De har også hentet spilleren som Kufal, også fra Slavia Prag, og så har de hentet Craig Dawson ind, som ikke er en god spiller. Og så har de også hentet Benrahma på en låneaftale fra Brentford. Det er det helt store, det er det helt store. Og det er fandme lige før, at på grund af det, så har jeg lyst til at smide dem herop. I er ambitiøst. Hold kæft, hvor er det en stor signing af dem. Altså virkelig, virkelig, virkelig stor fan af det. Også fordi, at West Ham er et hold, som lignede rigtig lang tid, ikke vist noget som helst ambition her i transfervinduet her, og ikke mindst så troede rigtig mange, at de ville rykke ned klart som næsten ikke næsten nummer 20, altså der var virkelig mange, der havde spået nedrykning til West Ham, det havde jeg også gjort, men man må sige, indtil videre har de virkelig modbevist os, så ja, de har ikke rigtig mistet nogen vigtige spillere, samtidig med, at de har hentet i hvert fald tre spillere ind, som går direkte ind og forstærker holdet, og igen, det er lige før jeg lægger dem herop. Det er svært for mig at gøre det. Jeg lægger dem hernede. Jeg skal lidt mere til, før de kommer herop. Men helt klart en af de bedre, der ligger hernede. Godkendt i hvert fald. Og med det, så har vi altså også det allersidste hold i den her forholdsvis lange video her. Det var slet ikke meningen, at skulle blive så lang. Og jeg håber, at jer, der ser den, at I faktisk har lyst til at se den. Selvom den er rigtig, rigtig lang. Jeg er ked af, at den skulle blive så lang. Det var bestemt ikke meningen. Men hey, sådan er det. Der har vi altså Wolves, som har hentet spillere ind. Først og fremmest Fabio Silva, selvfølgelig har vi hørt om fra Porto. De har hentet Marçal, forsvarsspilleren ind fra Lyon, Vitinha fra Porto på en låneaftale. De har også hentet Semedo på en permanent transfer fra Barcelona, som er en virkelig, virkelig, virkelig fornuftig transfer. Dog har de også mistet vigtige spillere som Doherty. Det er selvfølgelig også derfor, de har hentet Semedo. De skulle have en erstatning på højre bakken der. De har mistet en spiller også som Helder Costa til Leeds. De har hentet, de har mistet ikke mindst også nok den vigtigste af dem alle sammen, Diogo Jota. Har de mistet til Liverpool, også på en permanent transfer, man kan sige. De er svære at placere Wolves, fordi på den ene side kunne du måske egentlig godt lægge dem hernede, for jeg føler ikke rigtigt, at der har været noget specielt. På den anden side, nogle af de spillere, de så har hernede, har været meget ambitiøst, men derfor tænker jeg også, at de skal ligge hernede i godkendt, simpelthen fordi, igen, der er ikke rigtigt noget, der siger, at det skal være helt herop, der er ikke noget, der siger, det skal være helt hernede. De ligger perfekt der i midten. Og med det, mine damer og herrer, så har vi altså også endelig langt om længe fået fuldendt listen. Her har vi den altså i sin fulde, langt om længe. 38 minutter senere har jeg siddet og optaget. Jeg ved ikke, hvor lang videoen bliver normalt, men sikkert også der omkring de 30 mindst i hvert fald. Men ja, det bliver altså det for den her video her, som simpelthen var min officielle transfer tier list 2020. Og ja, igen som sagt, den blev rigtig, rigtig lang, og jeg er virkelig, virkelig ked af, hvis det var for meget for jer. Man kan sige, jer der sidder og ser med nu, det er jo nok ikke for meget for jer, fordi ellers, hvorfor ville I så se den? Men ja, jeg er ked af, den blev så lang i hvert fald, men hey, hvis det er noget, I kan lide at se, så er det bare perfekt. Men ja, udover det, så er der altså gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi alle så med sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til I ser mere. Og vi ses.